skal vi i sætning 2, og for at finde ud af, funktionen af f af x lige med x i tredje, er differentialkvotienten f mærke x0 lige med 3x0 i anden, hvor x er større end 0. Så har vi to punkter. P og Q, og vi vil give på P af x0, x0 i tredje, og vi vil give på Q af x, x i tredje. Så jeg bruger vi formlen af i Q. Og P bruger vi formlen herovre. Og det hedder f x minus f x0 divideret med x minus x0. Så har jeg brugt mine værdier i min formel. Kommer til at lyde x i tredje minus x0 i tredje divideret med x minus x0. Så har jeg brugt det her udtryk i min lommeregner for, og vi kommer til at lyde x i anden plus x 0 gange x plus x0 i anden. Og så har jeg puttet x0 på x's plads, så det kommer til at lyde a er med f mærke x0 er lige med. Så er det samme udtryk herover x0 plus, x i anden plus x0 gange x plus x0 i anden. Og så vil jeg sat x0 på x's plads. Så putter jeg 0 på min x-værdier. Og så vil jeg reducere det her udtryk. Så det kommer til at lyde x0 i anden. Plus, så har jeg x0 her gange x0. Og ved at x gange x er x i anden. Så jeg har x0 i anden igen. Plus x0 i anden. Og så vil jeg reducere det her udtryk yderligere. Så det bliver 3x0 i anden. Og nu har jeg bevist sætning 2. Jeg skal bevise sætning 3. Og det er givet ved, at på funktionen af f af x, 1 divideret med x, og differentialkoefficienten f mærke x minus 1 divideret med x0 i anden. Og x skal så være større end 0. Det vi så gør, det er, at vi har to punkter, henholdsvis p og q, som så hedder p x0, 1 divideret med x0, og q, som hedder x, 1 over x. Yes. Og så kan vi så bruge den her formel, som vi efterhånden har brugt en gang. A, P, Q. Fordi det er vores punkter. Og den hedder så f af x minus f x0 divideret med x0, x minus x0. Og så kan vi så indsætte vores værdier og vores punkter her. Så den kommer til at hedde 1 eller 1 over x minus 1 over x0 divideret med x minus x0. Og det her putter vi så ind på vores lommeregner, hvor vi så får den forkorter den så ned til os, sådan så vi kommer til at have 1 minus divideret med x0 gange x0. Og det forkorter vi så vi kommer til at få 1 minus divideret med x0 i anden, fordi der er 2. Og så vil vi selvfølgelig se her med bevis. Yes. Jeg skal bevise sætning 5. Sætning 5 lyder følgende. For funktionen af f af x er lige med kvadratrod x, er iterationskvotienten f mærke x er lige med 1 divideret med 2 kvadratrod x0, hvor x er større end 0. Vi får givet punkterne henholdsvis p og q. P er x0,
kvadratrod x0, og q af x, som er kvadratrod x. Vi gør brug af en ligning eller formel, kan man sige, så vi kalder P, eller A p q, hvor vi kalder P og Q, som er vores punkter. Ligningen hedder f x minus f x0 divideret med x minus x0. Vi putter så vores punkter ind i denne formel, så den bliver kvadratrod x minus kvadratrod x0 divideret med x minus minus x0. Nu vil vi gerne forlænge brøken, og vi forlænger brøken med det her op i tælleren. Og når vi forlænger, så gør vi det både i tælleren og i nævneren. Derfor i tælleren ganger vi kvadratrod x plus kvadratrod x0 med hinanden 2 gange. Og nu hvor vi har forlænget brøken, så gør vi brug af kvadratsætningen, som lyder a minus b gange a plus b er lige a i n minus b i n. Og nu vil vi gerne reducere brøken. Men som vi kan se her, så har vi øverste og det så er det samme. Ikke? Men vi har et minus her, så skal vi have en plusser her. For så når vi reducerer, så bliver det x log. Så kan vi bruge kvadratsætningen, så bliver kvadratrod x i anden minus kvadratrod x 0 i anden. Og der bliver ikke nogen forandring i nævneren. Men når man gør brug af noget, hvor man opløfter i anden, og man gør brug af kvadratsætningen, eller man gør brug af kvadratroden, så går de ud med hinanden. Så tilbage har vi x minus x0 divideret med x minus x0 ganget med kvadratrod x minus kvadratrod x0. Nu kan vi så se, at vi har det samme i tælleren, som vi har i nævneren. Derfor går de her ud med hinanden. Så tilbage har vi 1 divideret med kvadratrod, og det skal være plus kvadratrod x minus kvadratrod x 0. Og vi ved, at vi skal have x til at være lige med x 0. Og det har vi ved det ene x, og det har vi ved det andet. Så derfor sætter vi meget nemt et 0 bag x. Og nu kan vi så se, at vi vil gerne igen reducere for at komme frem til den linje. Så derfor kan vi se, at vi har 2 af det samme, og der er plus. Så derfor kan vi plusse dem sammen, så vi har 2 kvadratrod x 0. Dermed har vi bevist. Jeg har opgave 107, og i opgave 107 skal vi tegne graf for f af x i lig med 1 delt med x, beregne stejligheden af a med f-mærke af 1, tegn linjerne med hældningskvotienten minus 2a 0,5 gennem punktet 1,1. Kommenter linjes placering i forhold til grafen. Så vi starter med først at beregne tegngrafen for f af x i lig med f af x i lig med e delt med x. Vi har så brugt vores computer til at indtegne det her i grafværktøjet, en Slider, og det er så en skitse. Og ifølge skitsen vil den komme til at se sådan her ud. Og så har jeg så også indsat punktet 1,1, som vi skal gøre senere, og det er sådan cirka her. Og så det vi skal beregne, det er, at a er lig med f-mærke 1. Og for at finde hældningen i a som vores hældningskvotient, så skal vi have 2 punkter. Punkt P, som er værdierne, og et punkt Q, de her 2 punkter kan vi sætte til vores 2-punktsligning, som hedder
f af x minus fx i 0 delt med x minus x i 0. Og med vores lommeregner kan vi omskrive det her til omskrive det her til 2x i anden 3x minus 8 delt med 10. Så vi ved, det er, at f-mærke 1, det svarer altså til x's plads, så vi kan indsætte x1 på x's plads, og så kommer det 2 gange 1 i anden minus 3 gange 1 minus 8 delt med 10, og det giver minus 0,9. Så vores hældningsquotient har hældningen minus 0,9. Det vi skulle gøre var at betegne grafen med hældning minus 2 med a, som er minus 0,9 og minus 0,5. Og det er altså en skitse, men det vil nogenlunde skal ske punkt 1,1, og det vil nogenlunde til sådan her ud. Det der er, det vi kan sådan sige om grafen minus 0,2, så hældning af minus 0,2, det er, at det er en sekant, da den sker grafen 2 steder. A er tangenten, altså hældning i punktet 1,1, og minus 0,5 er også en sekant, eftersom at den rammer grafen 2 gange, eller sker grafen